Jeg sidder her med dig, Merete Prys Helle, fordi vi skal snakke ude på bogmessen. Og hvad synes du, vi skal snakke om? Jeg tænker, om ikke vi skal snakke om min bog, min nye bog. Nora. Lala. Men vi kan også tale om alt muligt andet. Det er altid hyggeligt. Men vil du ikke starte med at sige, altså det er jo en gendigtning eller en frifortolkning af Ibsens Et dukkehjem. Ja. Hvorfor har du sagt ja til den opgave? Jeg sagde først, jeg synes, det var sjovt. Og jeg tror, jeg trængte til at lave noget, der var sådan lidt mere sjovt. Nu havde jeg skrevet to meget alvorlige og seriøse bøger, så er det dejligt at lave noget, der er sjovt. Og så har jeg også altid... Jeg havde kun set stykket, da jeg fik opgaven. Jeg havde ikke læst det. Men jeg havde altid tænkt, at der ligesom var sådan en roman inden i det der stykke. Fordi alt det, der foregår på scenen, er noget, der er foregået en gang. Mm. Og som man kunne fortælle i romanform. Så det var så oplagt for mig. Da jeg så læste stykket, så dukkede der jo en hel masse ting op om ægteskab og kærlighed og om at måske lyve for sig selv eller leve i en eller anden kærlighedsboble eller kærlighedsillusion. Og det kunne jeg genkende overraskende meget. Eller jeg blev overrasket over, hvor meget jeg ligesom kunne leve mig ind i det, da jeg først gik i gang.